den op. Så den koster så 400 kroner om måneden, sådan, ikke? Mazda 5. 1,8 liters motor. Så, og der så sidder de så anderledes. De var så anderledes i den her lige pludselig. Nej, det er nok det der ryglæn. Det ryglæn er blevet presset. Man kan sikkert godt løfte det der ryglæn op. Jeg synes, sædet ser anderledes ud. Der er der også, så er der hele tiden nogle irriterende ting. Så den der 2 liters master her har nogle andre sæder i. Nej, den har også sådan et, det var bordet, der dækker, den har også sådan et, det der midtersæde er altså ikke ligesom de andre der, 1, 2, 3. Så det der midtersæde er altså ikke lige så godt. Så det har det samme som det dårligere sæde. Men den der S-Max, som ikke er den her, S-Maxen har tre sæder der er ens. Der, 1, 2, 3. Der er bedre sæder den her. Så lad os lukke den ned, jeg skal da købe sådan, S-Max. Så må bare købe en S-Max, der er lidt mere ny. Måske jeg skal lige have en toiletpause igen. Jeg må lige, så vi godt fortsætte. Så klokken er 9:15. Så vi godt fortsætte, men jeg har lavet det her helt, det dag 4 nu eller så. Så det er sådan helt magisk. Nu skal jeg lige stoppe.